Falk, en derbysejr, det har du prøvet et hav af gange efterhånden. Hvordan var den her derbysejr? Den var lige så skøn som de andre. Faktisk lidt skønnere måske. Jeg synes, at den var rigtig vigtig i tabellen, så det var pissefedt og mange mennesker og solen skinner. Og, ja, det var skønt. Prøv at tage os igennem. Hvad er det, der gør, at I får de tre point i vinder- og skudstatistikken rigtig stort og havde fortjent at score endnu flere mål? Jamen, det var en af grundene, at vi havde mange afslutninger, og vi skabte mange store chancer. Og jeg synes, jeg efterlyste lidt i første halvleg, at vi måske kunne være endnu skarpere på den sidste tredjedel, den sidste afslutning, den sidste aflevering. Men det sørgede Pep Biel for, så det var rigtig fint. Og sætte et par på hans præcision i dag, 2 mål. Ja, jeg synes, han spillede rigtig, rigtig skønt, og det synes jeg altid, han gør, Pep. Han befinder sig jo fint på begge positioner, om det er lidt højere, om det er lidt lavere, men det vigtigste for os er, at han kommer i de farlige situationer, hvor han kan bruge hans gode fod og hans overblik. Så jeg synes, han spiller en god kamp. Jeg synes godt, han kunne have været endnu bedre i første halvleg og have taget endnu mere initiativ på kuglen, men så lukker han sjovt i anden halvleg, så er det ikke så vigtigt. Og kulissen, hvad tænker du om den i dag? Ja, fantastisk. Det er altid skønt, når der er fuldt hus, og jeg synes, det er altid dejligt at spille for, så prøver vi lige at få lidt. Det giver lige lidt ekstra procenter, ja. Og hvis du kigger på tabellen, selvfølgelig lune det med at komme tilbage på sporet igen efter den her mavepuster skær torsdag. Hvad tænker du, når du nu var endnu en kamp, vi kan sætte rettertegn ud for, og så er der en færre spil? Ja, men jeg synes faktisk, tilbage til den kamp i Silkeborg, jeg synes faktisk, vi håndterer det rigtig, rigtig godt. Jeg synes, at det er næsten det, som jeg er mest glad for. Det er jo det der med, at vi får en mavepuster, som du ser i Silkeborg, men 4 dage efter spiller vi her imod Brøndby på hjemmebane. Og måden, vi har håndteret det på, måden dagen er op til, og lige efter kamp, der har været en afklarethed, og det... Jeg synes egentlig, at det har været rigtig, rigtig godt, at folk er hurtigt kommet videre og med hovederne videre. Og så handler det om i dag, og der leverer en fantastisk præstation.